Hej igen, nyhedsbrevlæser. Hvis du har klikket på det her link, så er det fordi, du er en lille smule interesseret i at komme til mit gratis seminar her den 2. juli fra 18 til 20.30. Og i stedet for at skrive, hvad det handler om og nogle referencer, så vil jeg egentlig bare fortælle en lille smule om, hvad de her gratis seminaraftener er for noget. Og kort og godt, så er det nogle aftener, hvor der kommer masser af forskellige mennesker, som laver alverdens ting og sager, som enten allerede er selvstændige, eller godt kunne tænke sig at blive det. Og det, der sker, det er, at jeg kommer først med mit bud på, hvorfor jeg tror, at 40% af nystartede lukker inden for 2 år. Altså, hvad jeg ser fejlen er. Og dernæst, så giver jeg simpelthen konkret min tro på de 6 trin til succesfuld iværksætteri. Og det, jeg kan sige med sikkerhed, det er, der er masser af inspiration, der er masser af øvelser, der er masser af no bullshit kærlighedsfilter op for mig, så giver der sparring på der, hvor du er, det du kan. Og så er der bare andre mennesker, som også er kommet for at få noget inspiration og networking. Så alt i alt, så er det simpelthen 2,5 time for 0 kroner med fuld power på value, fuld power på networking. Og helt ærligt, altså tænk hvis du kunne lære bare en lille smule, som du kunne tage med videre i din business. Så tænker jeg måske 2,5 timer meget godt investeret. Så hvad skal jeg sige? Boller for Koberg. Jeg håber, vi ses den 2. juli. Hvis du vil med, så kan du reply den her mail, og så skrive, jeg vil gerne med til seminar 2. juli, og så håber jeg, vi ses. Indtil nu er der 10 tilmeldte, så det kunne være fedt, hvis der var dobbelt så mange. Vi ses. Hej du.